Skal vi sidde og læse? Vi læser en bog sammen? Ja. Kan du godt tænke dig det? Skal vi læse bog sammen? Kom, så sætter vi os lige her. Ja, så sætter vi os lige her. Tykker også gennem bogen. Nu skal vi ikke se på billederne først. Se. Det er min første rør- og følbog om vilde dyr. Kan du se, hvad det er? Det er en tiger. Ja, og det er en koalabjørn. Den sidder hele dagen og sover og spiser og spiser og sover. Lader du igen? Nej, hvad var det for dyr, Carla? En pandabjørn. Der er sort og hvid. Hej, mor. Ej, mor, siger elefantungen. Så læner den sig op og siger, mor. Goddag. Ja, goddag. Det er nemlig, den siger goddag. Ej, Carla, skal vi læse en bog? Ja. Kan du vælge mellem den eller den? Vil du vælge en bog, som vi skal læse? Ja, hvad for en bog skal vi vælge? Ja, hvad for en bog skal du vælge? Vil du vælge den? Vil du gerne læse bogen? Okay, så læser vi den bog. Og så anden. På den anden side har jeg et næb. Et kort næb. Kan den sige rap, rap, rap. Rap, rap. Ja. Og det er et får, ja. Det er et får. Kan du sige mæ? Mæ. Ja, wow. Det var det, hunden sagde. Og det er mæ. Wow, wow. Og har du mærket den bløde, bløde uldne pels, som får har? Mæ. Ja, mæ. Marie, hønen evig glad, gik tur på et rabarberblad. Og mygte søren, snegler lå, og sov med sneglehuset på. Så sad de begge to og lå i sørens lille sneglebo. Ja, det er Marie, hønen og sneglen. Og hvis jeg ikke tager fejl, bliver evig glad til madame snegle. Kan du se, så bliver sneglen og Marie hønen glad for hende. Nej. Goddag. Ja, goddag. Det er morgen i vuggestuens mørke. Alle børnene glæder sig, for i dag skal de på tur. Kan du se? De er alle sammen lige kommet med deres forældre. De er afleveret inde i vuggestuen. Line har sin fine kjole på. Sofie og Metin leger gemmeleg med gedderne. Kuk, kuk, siger Sofie. Kan du se, hvor Sofie er henne, der er? Kan du se? Hvor er Sofie henne? Hvad er det? Et æble. Hvem spiser æblet? Kan du se, det er en ged, der er i gang med at spise et æble. Der er også en rutsjebane. Wee, siger Sofie, da hun rutsjer ned. Kan du se, om jeg kommer efter Sofie? Ved Sigurds giraf. Hva? Se der. Wee, ligesom når du er ude på legepladsen. Og det er en fodbold, ja.